der bare sad op for noget, mom, she was better, mom, yeah. Så Jacob, nu skal du se her. Jeg har lige været nede ved den lokale slagter. Du kan bacon? Ja, det kan man godt se. Det her, det er spansk skinke. Smager bacon? Godt. Ja. Det kan jeg godt lide. Det smager skide godt. Jeg har vant til sylten. Ja, slagteren han fortalte mig, der helt er tøjet helt op til 60 måneder. Og 60 måneder, det vil jo faktisk svare til 5 år. Så lang tid er det her helt. Klip. Jeg har engang blevet lukket ned om bag brusen. Deromme ved der skraldepunkt, hvor de har fundet en kattepæls, jeg skulle slikke på. Hvor der er sådan, det smager fuldstændig sådan der. Hvad fanden er det for sindssygt land, du har taget mig til? Hvor der er sådan, de gemmer pålæg så lang tid. Det kan max holde sig 14 dage.